jeg havde brug for en pause til at tænke mig om over det, jeg var blevet. Om det egentlig var det, jeg havde lyst til at være. Hvad var det, du synes, du var blevet, som du kunne sætte spørgsmålstegn ved? Jamen, jeg synes, når man netop skal til at leve op til ny hund, ny kæreste og se og høre og billedbladet og alt muligt andet, og også i folks øjne jo var en studievært, der gik til premiere og sådan noget, altså, så må jeg sige, så begyndte jeg at tænke på, hvor er Jeppe egentlig henne i det her? Hvor er den person, der var der for 10-15 år siden? Er han stadig med? Jeg spillede i band, jeg var langhåret, jeg spillede heavy metal og spillede trommer og hvor er alt det hen i mit liv i dag? Har jeg bare droppet det, eller savner jeg det? Og der havde jeg i sommerhuset i Lønstrup en lang snak med mig selv om, hvor jeg var henne. Og jeg kunne godt se, at der var ikke plads lige nu til det. Og så synes jeg også, at tv var blevet noget værre noget. TV er kort, det er 10 sekunder. Vi udleverer folk, vi dømmer folk. Peter Brixtoft er dømt, ikke i retten, men i medierne. Altså, vi er slet ikke klar over den magt, vi har. Og jeg synes, at jeg nogle gange, når jeg kom hjem fra arbejde, tænkte over, at jeg i dag har gjort nogle ting, som havde magt, men hvor jeg ikke burde have den magt. Og det var jeg også meget optaget af en lang overgang. Er du blevet meget kritisk over for den medieverden, som du har været en del af? Ja, det er. Jeg synes, jeg savner meget, og det siger jeg ikke kun, fordi jeg sidder her. Jeg savner den her slags programmer. Det gode ved det her, vi er i gang med lige nu, det er, at vi har en samtale. Vi taler sammen. Alt på tv i dag er debat, konfrontation, der vi skal skændes. Alle spørgsmål er, det er jo dig, der har ansvaret. Du har gjort det og det og det og det. Du sagde for 20 år siden sådan og sådan. Og det får man ikke noget ud af. Det eneste, man får ud af, det er, at jeg går i forsvarsposition, og så begynder jeg at sige en masse ting til dig, hvor jeg prøver at redde mit eget skind. Jeg leverer ingen nye ord. Og det er jeg meget kritisk over. Og jeg er kritisk over, at vi ikke som medie tager vores magt mere alvorligt. Det er os, der sætter ord i verden. Det er det. Og tv har fået en kæmpe magt. Men der er ikke nogen, der har sagt, at vi skal være over politikere, over dommer og over alle mulige andre. Vi kan ikke tillade os at dømme en plejehjemsmorder. Hun er senere blevet frikendt. Men vi dømte hende så hårdt, så danskerne siger, at der må have været noget om det. Og det kan vi ikke være bekendt. Det er også noget af det, du laver nu. Det er at holde foredrag blandt andet om sådan nogle emner som pressens magt. Ja. Jamen altså, jeg er meget rundt i sådan folkelige bevægelser. Menighedsråd og andre steder og tale om det. Men det er så sandelig også noget af det, jeg bruger meget tid på i firmaet. At være ude ved erhvervsvirksomheder. Der sker jo det, hvis et erhverv for eksempel kunne være... Det kan være et busselskab, og de kører galt, og der dør nogen i en tragisk ulykke. Så begynder Ekstrabladet og BT at søge efter forsiden, og de begynder at ringe og udgive sig som alt muligt. Og der er jeg nu ude som rådgiver, hvor jeg forsøger at være virksomhedens filter. Ikke for at sige til dem, hvordan lyver I bedst over for medierne, men mere for at sige, hvis I har 10 sekunder til at forsvare jer, så er det vigtigt, at I gør det rigtigt. Og der er jeg rundt i masser af virksomheder, og jeg har direktører, der ringer til mig, måske kl. 2 om natten, og siger, i morgen skal jeg forbrugerprogrammet, jeg er helt på den. Og så drøner jeg afsted og prøver at snakke med ham om, hvad er det egentlig, du gerne vil have frem? Hvad er værdien i dine ord, og hvordan kan du få sagt dem bedst? Så ja, det er en stor del af mit liv nu. Der er nogen, der kan mene, at du sådan er hoppet over på den anden side, så... Det er meget muligt, men jeg håber ikke, der er en kamp med to sider og en grøft imellem. Vi skulle meget gerne mødes. Pressen skulle gerne mødes med dem, de har. Vi kalder det for et interview-offer. Det er det, jeg er lige nu. Jeg skal ikke være offer for noget som helst. Jeg er kommet ind for at have en samtale. Mange af politikerne, der kommer i studiet, er kommet ind for at have en holdning og et budskab. Og svare for sig. Ikke forsvare, men svare for sig. Og det får de ikke lov til. De bliver afbrudt hver 17 sekund, som du lige gør. Altså, du mener, at bare i det med ordet offer, der ligger der noget i? Jo, vi har jo taget det til os. Hvis du ser Kurt Strand, som afbryder 17 gange i minuttet, der er ikke en, der får lov til at tale ud. En god journalist i dag, det er en, der har knytnæven fremme og slår dig hårdt i ansigtet, så du bløder. Og på det tidspunkt, hvor du tørrer det af, der må det være, fordi du er ved at være tryg, og så slår han igen. Det er et godt interview i dag, og det er ikke et godt interview, for du får intet ud af at se på det. Andet end en, der forsvarer sig, og det er god underholdning. Vi har interview-offer, vi har den røde stol. Jamen, hvad er det for noget? Det er en menneske, der har noget på hjerte. Lyt dog til ham, i stedet for at angribe på den måde. Det savner jeg noget. Men det, man kan godt få på fornemmelse, du har sådan lidt had-kærlighedsforhold til medierne. Jeg synes, at det har udviklet sig i en forkert retning. Ikke at vi skal tilbage til Jørgen Thorgaard, men jeg synes, vi har glemt, at vi har et ansvar. Jeg synes også, man ser det meget tydeligt med terroren i øjeblikket, hvor vi jo er terroristens største våben.
Osama Bin Laden har to fly i nærheden af World Trade Center. Han sender det ene. Og det er min helt klare teori, hvis jeg ser på de rapporter, der er udgivet, at han ventede med det andet. Bevidst. Han venter med det andet indtil det sekund, hvor vi alle sammen ser tv. Fordi han så laver et godt billede. Et billede, vi alle sammen kom dybt ind i os. Og det har jo virket. Der er masser af oprør i Irak. Der er folk, der render rundt og skyder. Der er krig. Men efter en måned, så gider medierne ikke fortælle om det mere. Fordi det er jo bare den samme historie. 16 er i dag dræbt. Og det opdager oprørerne. Medierne gider ikke vise vores oprør. Hvad gør de så? De begynder at halshugge. Fra det sekund, vi glemmer dem og gør dem til kort nyt, begynder de at halshugge. Fordi så laver de jo nye billeder. Og de optager dem endda selv og sender os bånd. Og der skal vi være mere kritiske. For vi er selv med til at skabe nogle af de nyheder, som vi laver. Man gør det også på TV2, uden at være helt voldsomt. Hver eneste gang Jernvi siger, at det blæser i morgen, så laver de jo ekstra udsendelser om den store orkan, der rammer Danmark. Ikke? Og det har vi gjort siden 99, hvor vi virkelig blev ramt. Og jeg kan huske orkanen her i år, der grinede jeg voldsomt, fordi der kom faktisk en orkan, og politiet sagde, at vi må ikke gå ud, vi skal blive inden døre, og alle danskere for ud for at kigge på orkanen og sådan noget. Og bagefter kom politiet og sagde, I er nogle katastrofeturister, svinede danskerne til, fordi vi ville ud og se katastrofe. Der er ikke noget at sige til det. Vi har jo været ude, hver gang TV2 siger, at der kommer orkan, der har vi været ude for at kigge, og der er ikke noget. Så nu er det altså sådan, at når politiet siger, at I må ikke gå ud, det er orkan, så skal vi lige ud og se, at det er sgu rent nok. Det blæser da voldsomt. Du mener, at selv vejrprofeterne har begyndt at miste troværdighed efter. Jamen det er de jo, når vi selv går ud for at kigge efter, om det blæser. Vi får at vide, at medierne bliver inden, det er livsfarligt. Og så går alle danskerne ud og siger, ja, det er det samme også. Det er jo fordi, vi har mistet troværdighed. Og det er ikke, vi har ikke mistet den vildt og voldsomt, men vi er på vej til det, og vi skal passe rigtig meget på, synes jeg, for at bevare den position, vi har.